Herude i den her gamle lade, der findes der nogle meget store danske edderkopper. Og en af dem, jeg har fundet her, er en, der hedder Stor Husedderkop. Og den hedder netop husedderkop, for den er tilknyttet til gamle boliger og ikke mindst lader og stalle. Se om jeg kan fange den. Her har en stor, flot han. Og her om efteråret, så er de på frie fødder, og der kan man så opleve dem. Nogle gange så kommer de ind i husene også, hvor den skal finde sig en mage. Det er en af de største edderkopper, vi har i den danske fauna. Og den kan godt bide lidt, men det er ikke noget, der betyder noget.